Jeg hedder Karl Ole Jokumsen, og jeg bor her på Svejstrup Østergård. Vi har haft gården siden 83. Vi driver i alt 1000 hektar. Og vi har en svineproduktion, slagtesvin og smågris. Og vi producerer 35.000 om året. Vi har egentlig i rigtig mange år kørt med et bestemt mærke, og det har vi også været godt tilfredse med, men vi manglede bare nogle større traktorer, der var måske lidt mere stabile. Dels på grund af, at vi har meget besværlig marker med meget bakket terræn. Det er den første klasse, vi køber, og den har jo egentlig gået over al forventning. Og nu har vi så kørt dem her i hele sæsonen her med 900-serien der, og de har også kørt problemfrit. Den var meget stabil, og det er noget, jeg lægger stor vægt på, at det bare kører. Selvom vi har en god opbakning fra det tidligere mærke, så er det alligevel meget stressende at ikke køre, når man vil det. Og de er behagelige at køre med. Og den har en god, rigtig god trækævne op ad bakkeren. Den overfører en stor kraft til hjulen, kan vi mærke, med gyllevognen især, hvor vi skraber de store bakker. Man føler sig, at man har godt styr på tingene hele tiden. I det hele taget, så er vi godt tilfredse med den måde, de kører på.